Goddag præsident Lincoln. Hej senator Breckinridge. Hvordan går det? Er du stadig tilhænger af slaveriet? Ja, det er jeg. Det er alle kloge mennesker. De dyr. Har du stadig den fikse idé at afskaffe slaveriet? Jeg er ikke helt for afskaffelsen, senator Breckinridge. Jeg ønsker blot at redde unionen, vores elskede union. Jeg arbejder på at frigive slaverne, hvorefter de kan tage tilbage til Vestafrika. Det er i alles interesse. Hvad med arbejdskraften? Hvor skal vi få den fra? Vi er jo stadig en ung nation. Vi har brug for den. Det er alle sydstaterne enige i. Hvad er alternativet, præsident Lincoln? Et hus i splid med sig selv kan ikke stå. Jeg tror ikke, at vores styreform kan bestå, vedvarende halvt i slaveri og halvt i frihed. Kan du huske det? Det sagde jeg i 1858 i Springfield, Illinois. Det står jeg ved, det husker jeg. Men det gør det ikke sandt, præsident. Du vil jeg få forslaget igennem, senator Breckinridge. Folket og loven er på min side. Husk, hvad du drejede kortsagen. Selvom den blev omstridt i højre sætten af sydstaterne jublede, vanskeligere ved modstanderne mere støtte, der er flere valgmandsmandater i nordstaterne. Det bliver svært for jer at vinde, og du ved det. Men synes du slet ikke, det er synd for slaverne? Nej, det er ikke synd for dem. De skal bruges til arbejde, ikke andet. Præsident Lincoln, du er alt for sentimental. Slaverne bliver behandlet mindst lige så godt som lønarbejderne i de nordlige stater. Slaverne i syden og industriarbejderne i norden tilhører begge de to nederste samfundsgrupper, men forskellen er, at den frie arbejdskraft i norden har mulighed for at skifte erhverv eller flytte, og har i grunden mulighed for social mobilitet. Slaverne derimod er slaveejernes ejendom. De har ikke mulighed for at forbedre deres levevilkår eller de næste generationers. Og spørger man slaver, er det ydmygelsen og manglen på frihed, der er det værste. Det handler om mennesker. Men de får jo ikke de samme rettigheder som os. Det er bedre for landets fremtid. Så kan fremtidige amerikanere få job i landbruget. Det er det vigtigste. På den måde kan vi udvikle samfundet, vi kan blive verdens bedste samfund, og vi kan opnå storhed. Om 10 år vil alle tage til USA for at opnå deres drømme, den amerikanske drøm. Vi har mulighederne, vores land og økonomi er bygget på slaverne. Uden dem ville vi ikke være, hvor vi er nu. Vi har brug for dem. Hvordan vil du realisere den amerikanske drøm, som du jo kalder den? Uden slaverne? Præsident Lincoln, vær seriøs. Vi kan bygge et nyt land uden slaverne. Ja, der vil komme tilbagegang, men det vil ende i fremgang. Alle skal bidrage. Vores land bygges på sved, blod og tårer. Men vi kan, fordi vi er Amerika, imens vi prøver at føre en fair og ordentlig debat, prøver du at overtale repræsentanter for demokraterne til at være imod slaveriet. Enhver repræsentant på sin egen vilje, men du anvender beskidte kneb. Du sender lobbyister ind i vores lejr og bestikker nogle af vores repræsentanter. Det er en selvfølge inden for amerikansk politik. Jeg synes ikke altid godt om det, men i dette tilfælde vil jeg sige, at målet er helligere. Midlet har til en slutnote. Jeg mistænker dig for at have andre grunde til at ville afskaffe slaveriet. Vi vil alle, at vores tilhængere og sydstaterne er klart for at have slaveriet. Tror du virkelig, at sydstaterne vil slutte sig til resten af unionen igen, hvis vi afskaffer slaveriet? Jeg tror, at du undervurderer sydstaterne. Det er rigtigt, at slaveriet ikke er min hovedsag. Men som enhver anden amerikaner er mit formål, at få stoppet den krig, der koster tusinder af unge mænds liv og splitter en enestående union. Du spiller et farligt spil, Lincoln. Jeg synes ikke, at du kan byde Amerika og risikere dit storhed og potentiale på en kamp om slaveri. Hvilket land er Amerika, hvis det lever halvt i slaveri og halvt i frihed? Vi kan ikke have mennesker fanget, hvis vi vil udnytte Amerikas kæmpe potentiale. Præsident Lincoln, jeg kan se, at vi ikke bliver enige. Jeg respekterer dig, men denne sag må være op til kongressen. Vi får at se på mandag. Godnat her og godnat tilskuere. Ja, vi må se. Godnat kære senator Breckinridge.